Nu er det jo 10 år siden, at jeg fik diabetes 1 med et brag i en stor ketoacidose. Og det var bare et held, at jeg ikke stillede træskoene. Så på den dato, der skriver jeg lige til min veninde der, tusind tak, fordi du kom forbi den dag. Fordi jeg tror ikke, jeg var vågnet op, hvis hun ikke var kommet forbi. Så havde jeg nok taget 2 kolomanyler og drukket en cola, og jeg ikke vågnet op igen. Så det er meget taknemmelig over og glad for.